Nå, men, undskyld, jeg stiller forkert spørgsmål. Nej, men det skal da beklage. Nej, jeg vil bare lige sige... Og undskyld, Kevin. Jeg vil bare sige... Nej. Forkert, jeg stiller forkert spørgsmål. Det er fordi, at det første, Kevin siger, da han sætter sig ned i den her fine sofa, det er, at Kevin, du siger, ej, hvor er det dejligt, at sidde ned. Oh. Fordi du har decideret... Det er ikke, jeg kan sige, det er ikke dejligt at sidde ned. Det er ikke dejligt at sidde ned. Fordi du har udfordringer med røven, lad os bare være ærlig. Eller ballerne. Sådan kan man godt sige det. Ja. Hvordan, hvad er der sket? Jeg har roet på en romaskine. Og hvor langt har du roet? Det behøver vi ikke sige. Hvor langt har du roet? Kan man sige, hvor langt du har roet? 20 km. Hold da op. Det passer ikke. Du har fortalt mig, hvad du roede inden. Ja, det var ikke så langt, men jeg nåede for en hovedårskar. Sig nu, hvor langt du har roet. Det kan du da godt lige sige. Altså, ja, der er ikke grund til at ydmyge, Kevin. Nej, men altså... Lige over en kilometer. Lige over en kilometer. Altså lige lidt over 1000 meter. Hvordan i himmelen? Og så har du fået hovedafskrabninger i røven. Ja. Nej, men hvordan fungerer den romaskine? Du ved, forestiller sædet, ikke sant? Jo, det er sædet, der rykker sig. Ja. Og så har du fat i, ja, kæden med et håndtag. Og der er sket et eller andet der med sædet, der ikke var, som det skulle være. Er det træsæde? Er det hårdt sæde af en eller anden art. Og hvordan, jamen jeg har svært, fordi jeg har prøvet en romaskine. Jeg har aldrig fået hovedafskrabning i røven. Aldrig fået hovedafskrabning, ja. Men det var i forbindelse med konkurrence mod din træner, ikke? Jo. Vi gav også rigtig hårdt. Men var du så oppe i at ro i en sådan hast, at sædet ikke fulgte med, og den friktion, eller var det brændskade? Altså, jeg tror, er det friktionsskader, eller er det decideret afskrabning? Det er friktion, vil jeg tro. Har du fået, ligesom når man i gymnastiksalen røg hen ad gulvet, og man fik de der brændsår på knæene? Jamen jeg nåede ikke rigtig at lægge mærke til, hvad det var. Altså, men hvordan er fornemmelsen nu? Rigtig er det fornemmelsen af, er der blod? Har der været blod? Ah, det ved jeg. Jeg har faktisk ikke haft nogen til at kigge. Er der hævelse? Der er ingen, der har kigget på det. Du må da søge læge. Eller også kan Anders, jeg har da godt lige kigget på det. Som elitesportsmand, er det jo ikke noget, det kan jo være en det kan jo forstyrre træningen op til... Ej, jeg regner med at hæle en stadig. Jeg regner med hele. Der er heldigvis lige en uge, der vi pause i weekenden, så det kan godt nå hele, men det kan være noget kraspøsis noget, for man kender det jo godt selv. Anders, du altså, har haft virkelig dårlig mave, ikke? Og man har tørt så meget bagi, så sker der jo oftest det, altså... Så, bliver hudløs. Altså, hudløs på en eller anden måde. Og så sveder man også tit. Det er jo helt naturligt, det gør vi jo alle. Sveder du? Imellem ballerne, det kan man godt komme til at svede. Det er jo aldrig haft fysisk aktiv. Eller sidder i et varmt sæde, en anden sidder ved i bussen. Har du sved mellem ballerne? Ja, du kører aldrig bus, men altså, det er tænkt eksempel, ikke? Nå, men jeg kender det, når man kører bus i gamle dage, og det var sommer, og man så skulle op for plastiksæde, så sad benene tilbage. Ja. Men det er jo noget andet. Ja. Men du har simpelthen, altså... Nej, men... Så vandavs, du har fugt... Kevin, du må gerne, og det kan du bare sige til, hvis du skal ud på toilettet, det gør for ondt, eller vi skal finde ekstra pude eller noget. Men man kan jo godt gøre det, jeg mener... Du kan få en ringpude at sidde på. Ja, man lige kan... Badring. Man kan godt kigge ned i sin underbukser og sige, åh, der er ikke blod, så bliver man glad, ikke? Ja. Altid. Det venter vi lige med. Ja, måske. Men sigt der noget.